Hej, jeg hedder Dennis, og jeg er formand for Det Røde X. I Det Røde X, der kunne vi godt tænke os at hjælpe Danmark ud af den økonomiske krise. Det vil vi gerne gøre ved hjælp af forskning. Ja, her i Det Røde X, der støtter vi dansk forskning. Grunden til, at vi støtter dansk forskning, er, at vi ikke har naturlige ressourcer eller billig arbejdskraft til at kunne skaffe arbejdspladser. Den eneste måde, vi kan få økonomisk fremgang på, er at forske og sælge vores egen viden. Vi i Det Røde X kunne godt tænke os at forbedre det danske sundhedssystem. Her i Det Røde X vil vi have flere unge ud af rygning. Og det vil vi så gøre ved at forhøje afgifterne på cigaretter. Vi i Det Røde X kunne godt tænke os at støtte udviklingen af grøn energi, og så vil vi gøre Danmark til et grønnere samfund. Så går vi ind for bedre forebyggelse af kriminalitet. Vi vil gerne have, at alle unge ikke overvejer kriminalitet, inden det overhovedet kommer til at ske. Så derfor vil vi gerne have bedre uddannelsessteder og bedre uddannelsesmuligheder for de unge. Stem. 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 På.